Naturlige klimaændringer af Karoline, Mehmet, Emilie og Sara. Det helt store spørgsmål, der gennem de seneste par år har præget klimaforskning er, hvordan og hvor stor en grad af solens aktivitet påvirker jordens klima. Ja, jeg snakker nemlig om solens aktivitet. Der findes mange forskellige teorier om, hvorfor og hvordan solens aktivitet påvirker jordens klima på, men vi har her i gruppen valgt at tage udgangspunkt i 3 teorier. Vi har radiansteorien, UV-teorien og solpletteorien. Radiansteorien går ud på, at den solstråling, der rammer jorden, kommer til at ændre sig med tiden. På den måde vil jordens klima så komme til at ændre sig, da den modtager varierende mængder af direkte stråling. Så den kommer til at modtage forskellige mængder af stråling. Det vil sige, at nogle gange modtager den mindre, andre gange modtager den mere. UV-teorien derimod er den teori, vi nok alle sammen på en eller anden måde er bekendte med eller har hørt om. Enten så har vi hørt om det på tv, alt det med UV-stråling, eller i reklamer, at man skal passe på UV-stråling. Teorien handler altså om solens ultraviolette stråler. Forskere prøver nemlig at undersøge, om solens mængde af ultraviolet stråling varierer og derved kommer til at påvirke jordens klima, og om det påvirker stratosfærens indhold af ozon. På billedet kan man så se solen, der udstråler UV. Der man kan se flere forskellige former for UV. Der er UVA, UVB og UVC. Som det så ses på tegningen er A den stærkeste, da kun 5% af strålingen bliver absorberet af ozonlaget. Får jeg tid til at kigge på tegningen. Den tredje og sidste teori, vi har valgt at arbejde med, er solpletteorien. Til at starte med, kan jeg lige forklare, hvad en solplet er. En solplet er nemlig noget, der optræder på solens overflade. Det er det mørke område på solen, eller på overfladen af solen. Det har vi nok set ved nogle billeder af solen. Det kan man nok ikke se herfra, hvor vi står på jorden, men man kan se det ved billeder, som NASA tager. Temperaturen på selve solpladerne, eller lad mig bare kalde dem pladerne, det er nok lettere, er 1500 til 2000 grader koldere end alle de andre steder på jorden. Solplader kan ses på billedet, som jeg har valgt at tage med, og det billede har NASA så taget eller lavet, jeg er ikke sikker. Men teorien handler altså om, at alt for mange solplader på solen medfører en kraftigere udstråling, og at den kraftige udstråling skaber et kraftigt magnetfelt, der er med til at beskytte jorden mod kosmiske strålinger fra verdensrummet. Solplader kan også påvirke skydannelsen på jorden, da mange solplader medfører mindre skyer, mens få solplader betyder flere skyer. Dog vil jeg lige her til sidst understrege, at der indtil videre ikke er fundet en sammenhæng mellem nogen af de der teorier, og overhovedet ingen sammenhæng mellem solens aktivitet og jordens klima. Men ingen ved, hvad fremtiden bringer, og hvad de forskellige forskere kommer til at finde ud af. Milankovitchs 3 astronomiske variationer med betydning for jordens klima er jordens ekscentricitet, jordens nutation og jordaksens præcision. Jordens ekscentricitet er med en cyklus på omkring 100.000 år og skifter jordbanen fra at være ellipseformet til at være mere cirkulær, som den er i dag. Når jordbanen er ellipseformet, varierer afstanden for solen over året, da solen befinder sig i ellipsens ene brændpunkt. Denne mere fladtrykte jordbane resulterer i en variation af solindstråling på 30% over året. Jordens nutation er, når jordaksen noterer at bevæge sig frem og tilbage med en cyklus på 41.000 år. Jordaksens vinkel kan bevæge sig mellem 68,5 grader og 65,5 grader, hvilket vil sige, at det går 41.000 år fra aksen hælder fra den ene grad og til den anden grad og omvendt. Når aksehældningen er høj, altså 68,5 grader, så mindskes solindstrålingen på de høje breddegrader, og forskellen mellem sommer og vinter bliver mindre, hvilket opbygger iskapper. Derimod fremmer en lav aksehældning meget kolde vintre og meget varme sommer, der smelter den dannede is igen. Jordaksen foretager en keglebevægelse med en vinkel på 47,5 grader, som det tager 26.000 år at fuldføre.
Kejlebevægelsen betyder, at jordaksen til tider hælder mod solen og til tider væk fra solen. For tiden hælder jordaksen på den nordlige halvkugle mod solen, altså når jorden er længst fra solen. Men det er altså variationen i sommertemperaturen, der er interessant, da det kan have betydning for afsmeltningen. Det er kun på den nordlige halvkugle, der kan opbygges iskapper, og det sker, når jordaksen på den nordlige halvkugle hælder bort fra solen om sommeren. Ved dette kan det konkluderes, at istider indtræffer, når jordbanen er mest elliptisk, ved en lille aksehældning, som giver en dæmpet sæsonvariation, altså ved nutation, og når jordaksen på den nordlige halvkugle hælder bort fra solen om sommeren, hvilket medfører lange vintre og korte somre, hvor isen ikke når at smelte. I dag ses flere og flere ødelæggende skovbrande i forhold til for 30 år siden. Det skyldes blandt andet den globale opvarmning, i hvert fald i de nordlige skove. Det fører til, at sneet smelter tidligere, og det bliver tidligere forår, og sommervarmen bygger sig hurtigt op, og varmen fortsætter længere ind i efteråret. Og det betyder, at planterne har længere tid til at tørre ud og eventuelt føre til skovbranden. Skovbrændene frigiver sig store mængder af CO2 til atmosfæren fra træer, buske og skovbundene ved kraftige brænde. Globalt set udleder skovbrændene omtrent halvt så meget CO2, som de fossile brændstoffer gør det sammen. Forskningen tyder også på, at de askepartikler, der sendes op i atmosfæren fra skovbrændene, muligvis kan være med til at mindske hyppigheden for fremtidige nedbør. Det fører til flere tørre og mere kolde områder, som så igen vil være mere udsatte for skovbranden. Udledningen af CO2 fra skovbranden fører til positiv feedback, som når en ændring i f.eks. klimaet fører til yderligere ændringer i klimaet. Mere CO2 betyder flere skovbrande med flere CO2-udslip. Skovbrændene indeholder desuden store mængder af CO2 bundet i humusstoffer. Den frigjorte CO2 vil tage meget lang tid om at operere og binde for den nye skov, der vokser op. På min figur kan man se de skovbrande, der har været fra 1970 til 2010. Og man kan se, at antallet er steget, hvilket blandt andet er på grund af den globale opvarmning, som jeg nævnte i starten. Vulkaner kan også være med til at påvirke jordens klima, og det kan de på den måde, at når store vulkaner går i udbrud, kan der sendes flere millioner tons af gas og aske højere op end 40 km i atmosfæren, altså op i stratosfæren. Asken og gassen fordeles rundt på kloden i et tyndt støvlag via jetstrømmene i stratosfæren, og det kan medføre, at kloden får mindre sollys og solindstråling end normalt, og det kan også reducere gennemsnitstemperaturen. Ved store vulkanudbrud kan det have medført et temperaturfald på helt op til 1 grad Celsius, selvom det kan være svært at måle helt nøjagtigt, da der er flere faktorer, der kan påvirke klimaet. På min figur kan man se, at hver gang der har været en vulkan, der er gået i udbrud, er temperaturen faldet. Der er en øget opvarmning af Arktis, som kan medføre, at der dannes mindre havis i havet mellem Grønland og Norge. Og nogle af forskerne de mener, at det kan få meget alvorlige klimakonsekvenser. Fordi når havvandet det fryser til is, så vil størstedelen af saltet blive udskilt. Og det vand, som ikke fryser til is, det vil ligesom derfor få et meget højt saltindhold. Og når vand det både er meget koldt, og det har et højt saltindhold, så vil det være tungt, og så vil det begynde at synke mod bunden. Og den her nedsynkning, det skaber rum ligesom for en strøm af varmt vand på overfladen, og det er det, der kaldes Golfstrøm. Og Golfstrømmen, den vil give det nordlige Skandinavien et lunt klima. De store havstrømme, de vil transportere varme fra de ækvatoriale områder mod polerne. Og de drives af vindene samt de forskelle, der er i temperaturen og i saltholdighed. Og hvis den her opvarmning af Arktis, den kan reducere dybvandsdannelsen så meget, at Golfstrømmen den ligesom bliver svækket, så er der en risiko for, at klimaet i Skandinavien og i Danmark det bliver koldere.